Alle var så en rig familie, så de fejlede det selv, og de forældre er på en Mallorca i øjeblikket. Det er noget andet. Det er overhovedet ikke noget andet. Du kan ikke argumentere, hvor dårligt det kan være lille, bare fordi hun kommer fra en familie med penge. Du er selv kommet fra en rig familie. Jamen, jeg render sgu da ikke rundt til skinjakker og sådan noget. Ja, jeg har brændt skinjakker. Ja, men du har gået med den. Hvad så med dig, Paul? Har du også gået rundt i dyre tøjbefring, der er købt til dig? Og så går du rundt på den dyre cykel? Og hørt musik på dine pladeafspil, som dine forældre har købt til dig? Jamen, det er jo lang tid siden. Så det giver dig mere til at kalde dig hippien dårligt, fordi du har været længere tid, end har. Forstår jeg korrekt? Jamen, Man kan ikke bare være hippie fra den ene dag til den anden. Det er ikke bare noget, man beslutter sig for at være. For 6 måneder siden var der ingen af jer, der var hippier. Og så kom Paul ind til byen, og næste mandag morgen kom I alle sammen iklædt flowerpowtøj. Den weekend besluttede jeg for, at nu skulle I være hippie, ligesom Paul. Og nu er dårligt til den samme beslutning, og så behandler I på den måde. Jeg tror, der er nogen af jer, der forstår, hvad ideologien går ud på. Hvad? Vente, køb dig en bog. Hvad er en ideologi? Make love, not war. vise lov, fred og kærlighed. I skal ikke grine. Vis i stedet kærlighed og respekt og frihed til at være forskellige. Synes I selv, I lever op til det? Wow, hvor sej den er. Ja, Det er virkelig noget at tænke over. Hun havde jo ret. unge mennesker kan være så onde mod hinanden. Totalt. Det minder mig faktisk lidt om min er. Mette, må det ligesom din er? Nå, jamen så er der styr på kære og opfølgning. Rune, Stine og Amalie, de står på salg af sodavand, og I andre, I er meldt til en underholdning. No. Ej, det er vigtigt, at det ikke er 2 grupper. Ja, 2 grupper. Bare Klukke, Sally og Alex vil rigtig gerne lave en hiphop til, og så kan de andre lave ud. Jeg vil faktisk helst ikke være sammen med Alex. Jeg vil slet ikke være sammen med dig, hun er så. Alex, det der, de gider slet ikke at høre. Hun er fucking så. Ja, men man skal ikke tale til mennesker på den måde. Men hun er fucking så, det var så svært at fatte, altså. Op på kontoret, nu! Ja, okay, fuck dig. Er du okay, Sally? Ja. Okay, nå, men hvor kom I fra? Nå ja, og nej, så er jeg Chloe, I må ikke dele op i 2 grupper. Jeg tror, du eller jer, at arbejde sammen med nogle andre. Men hvorfor? Ja, helt ærligt. Hvorfor? Fordi der mangler noget i klassen. I er så forskellige, det er dejligt, men I kan simpelthen ikke se vores egen næstetip. I kan ikke se, at der er noget udenfor, der måske kunne være ret cool. Vi skal lære at respektere hinanden. Men vi kan sgu da lave noget underholdning med dem. Ja, mig og Marie bestiller sådan noget genstand om morgenen. Jeg ved ikke engang, hvad han laver. Så kunne det måske være, at du skulle se finde ud af det. Fordi I skal nemlig lave et fælles dansning. Ej, helt ærligt. Ja, helt ærligt, men dør ikke af på noget nyt. Hvor kan vi prøve? Hvad skal du lave? Spil computer med danse. Jeg har faktisk en idé. Nå ja, ved du hvad, det er så typisk dig. Så skal du bare komme her og bestemme det hele. Igen. Slap dig af, så det er jo bare en idé. Nå ja, whatever. Tror jeg stadig, at Alex skal være med? Ej, fuck Alex. Hvad er der sket? Så er det en blue eller noget? Du kan sgu da være ligeglad, nu har du din kæreste for dig selv, ikke? Vi er ikke kæreste længere. Og desuden så... Altså, havde jeg vidst, at I også var kæreste, så... Jeg er ked af, hvad der sker, okay? Jeg vil gerne sige undskyld. Men... Vi er ikke sammen længere, og jeg gad ikke være sammen med en dreng, der ikke har noget i. Er du færdig? Ved du hvad? Du kunne bare have beholdt ham, for jeg er pisse ligeglad med den idiot. Da det skete, har jeg slået op. Ja, slået op, det kan man sgu da godt sige. Hvad mener du? Ja, svinet slog mig sgu. Kæft, idiot. Ja, det siger jeg også. Jeg fatter ikke, hvordan jeg kunne falde for ham. Det er godt, du er inde. Ja, det er meget fedt ikke at skulle gå og være bange for, at han bliver sur igen, ikke? At han bliver bange for ham. Skulle da ikke mere, jeg over ham, men... Ja, okay. Nå, så tillykke.
Eller, jeg ved hvad man siger det nu. Ej, okay girls. Ikke snart færdig med at skal vi ikke bare få lavet noget? Nå jo, min idé det var at lave en mixerdansnummer. Mixen? Jamen fordi at Morten, han mixer musik på sin computer. Nå, det er det. Nå, det er det, du laver. Jeg troede bare, det blev. Nej, også mig. Ja, okay, tak. Meget morsomt. Men jeg har faktisk lavet det her super fede dansenummer, som er et mix mellem noget hiphop og noget klassisk musik, så alle kan være med. Klassisk musik. Jamen, det var fordi, at mig og jeg så sådan lidt moderne dans, og jeg ved godt, de synes, det er femset, og hvad det kaldt det, bøssen. Men har du give det en chance? Det kunne faktisk være rigtig fedt. Ja, og så kunne vi mixe de to slags dans, og så kunne vi lave noget fælles, ligesom det. Det synes jeg faktisk lyder fint nok, så. Skal jeg ikke så stadig være med? Kan vi ikke bare lave noget breakdance eller sådan noget? Ej, det kunne da være meget fedt. Så lad os komme i gang. Okay. Jeg synes faktisk, det blev ret cool. Men det vigtigste var jo, at vi lærte at arbejde sammen. Ja, og ikke mindst få lidt respekt for hinanden. Ligesom de også gjorde Kirsten. Ja, bestemt. Vi kunne godt sige, at vi havde behandlet dårligt, rigtig dårligt. Hun havde lige så meget ret til at være hippie, som vi havde. Må jeg starte af begge to? Ja. Hvis jeg ikke væk til fald, jeg stod og kaldede, da jeg var 16. Nå ja, det var jo da jeg mødte Ole. Og der blev jeg kæreste med din far Morten. Hvad med dig, Olmor? Hvad med dig, Olmor? Hvornår mødte du? Bare rolig, Lilja. Jeg mødte først ud, da jeg var 18 sommer, så bare sig mig for dig nu. Jeg har ikke så travlt med de der kæreste. Og du aner ikke, hvor glad jeg er for at høre det, min pige. Jeg vil bare gerne vide, hvordan Olmor og Olle kom med igen. Ja. Det var sædvanligt på samlingshuset. Jeg var 18, du var 19, og det var kærlighed ved første blik. Og 3 måneder efter at mødte hinanden, var jeg gravid med lille Kirsten, og så måtte vi jo skynde os at blive gift. Godt, det er sådan længere. Ja, det er måske meget godt. Men mange ting er jo de samme. Hvad mener du? For unge mennesker er det de samme ting, man gennemgår. Men Nå ja, det hvor er er forskelligt. alt det med forskellige grupper? Og det vil man ikke forstå. Og det vil man ikke forstå. Det er anderledes end en selv. Dem, der er anderledes end ikke selv. Og kærlighed og venskab. Det må du aldrig glemme. Det vil jeg heller ikke. Velkommen til klassefesten. Eleverne har lavet et nummer sammen, selvom det holdt hårdt, så godt imod dem. Watch out, my clan gets vicious, badass bitch, I'm rated X, I'm getting